Nu kører vi lige part 2, fordi i går stod vi og kiggede på det her. Og I fik lige en kort video på, hvordan vi brugte Bosch-maskinen til at balancere det her modul, det her 12S-modul, det her med 12 celler i serie, over på. Efter en opladning med den her, så var der blevet stor ubalance. Den er vi så ved at rette op herover. Og nu kommer det sjove. Den har så været stoppet, maskinen, næsten lige inden at celle nummer 12 den nåede topspændingen. Og nu kan I se, nu er celle nummer 12 stoppet. Det vil sige, at der kører ingen ampere ind i celle nummer 12. Og celle nummer 1 er faktisk også stoppet nu, men den er næsten lige stoppet. Eller der kører i hvert fald meget lav ampere for lige at få den toppet op med det sidste. Men prøv lige at lægge mærke til de der ampere-timer, altså det sidste tal i den midterste kolonne efter skråstregen. Læg lige mærke til det. Der er altså kun kørt 0,8 ampere-timer ind i celle nummer 12, hvorimod de andre står stadigvæk og fylder på og har næsten fuldt 10 ampere-timer på. Så der er jo så markant mindre at fylde på nummer 12. Det kan selvfølgelig bare skyldes en ubalance, fordi at der måske har været en dårlig cellebalancering, mens modulet har siddet i bilen. Nu ved jeg, fordi vi har gjort det med det her modul før, at uanset hvordan og hvorledes vi gør det, lige så snart vi har afladt det her modul og prøver at lade det op igen, så er det samme resultat en gang mere. Så der er en fejl på celle nummer 12. Men bare for at sige, at når man cellebalancerer, så er det altså en ret vigtig detalje lige at lægge mærke til de her tal herude også. Det er ikke bare, at de bliver cellebalanceret. Der skal altså også lige kigges på, hvor meget fylder vi egentlig på. Så, det var bare lige et tip. God dag.